kan ikke. Det er husk sidste gang. Okay. Kommer hun? Jeg har Hun er der! Hun kommer fra broen af! Hun kommer fra broen af! Det er X-Splice. Det er X-Splice, eller er det andet? Der var en, der kiggede på hug der. Der var en vagt, der kiggede på hug der. Det er X-Splice, det hun er ved ham. Så kommer Anna derhen fra, dude. Kommer hun ned nu? Men nej. Jeg må godt blive set. Ja, men pas nu på, for jeg står altså med gear på og nede klar til at nakke hende. Ja, dreng, jeg tænker bare, skal vi ikke bare storme X-Splice? For Anna, hun er jo klar nu. Hun er jo derhen et eller andet sted. Okay, vi stormer ham. Vent. Hvor er lad Buller komme op. Buller, kom. Angrib ham. Tag gear på. Han er her. Ja, han er her. Ja, han er nede i vandet. Hvor er han henne? Hvis han kommer. Han er her. Han er bag jer. Skynd jer at logge ud, hvis I ikke er i PvP. Jeg er ikke i PvP, jeg er lige logget ud. Kom, vi løber, dude. Jeg er bare logget ud. Sig til, når de er væk. Jeg løb hen mod BM. Han var i Vandis for helvede. Jeg er op. Tror I godt, jeg kan logge ind igen? Fuck, man. Vi bliver herinde.